Kasper, april startede med stor succes, sejr over Sønderjysk, som start på et rigtig spændende kampprogram, der venter. Hvad er det her for en periode for jer? Jamen, det er en rigtig god periode. Altså, de næste, jeg tror, hvad, 2 måneder, der har vi jo rigtig mange kampe, der kommer inden sommerferien, den starter. Så vi håber på, at det kan være startskud til noget rigtig godt, og vi ser selvfølgelig frem til de kampe, der kommer, især ja, allerede på onsdag mod Brøndby, der bliver det selvfølgelig utrolig spændende, og vi håber på, at vi kan ride videre på den bølge, der forhåbentlig er startet nu her. 3 derbyer på 14 dage. Hvordan bliver det lige? Ja, det er jo mange lige pludselig, og det er også selvfølgelig bare, at vi får ja, ufattelig fede kampe, og forhåbentlig kommer der utrolig mange mennesker, som kan hjælpe os rigtig meget. Altså, det er noget helt specielt, de der kampe der, og det har jeg oplevet nu 2 gange, sådan en måde. Så håber jeg selvfølgelig på, at vi ligesom kan give fans noget tilbage nu her, fordi at jamen, en ting er, at vi har leveret godt stort over hele sæsonen, men vi har ikke vundet nogen derbykampe endnu, så det håber jeg på, at vi kan gå ud og gøre her allerede på onsdag. Det bliver så for dit vedkommende første gang på hjemmebane. Hvordan ser du frem til det? Jamen, det ser jeg rigtig meget frem til. Altså, nu bliver det som sagt første gang, og håber på, at der kommer ja, utrolig mange mennesker og støtter os. Så det er selvfølgelig noget, som ser meget frem imod, og håber selvfølgelig også på, at vi kan give dem en sejr. Hvordan står I rustet, synes du? Jo, men jeg synes egentlig, det ser fint ud. Vi havde en dårlig kamp mod Nordsjælland, men man fik vist mod hvad hedder det, Sønderjysk, at jamen, vi er på rette spor igen, og det er jo selvfølgelig kun en enkelt svipser der, at der skal mere til ligesom at vælte os på den lange bane, så jeg håber selvfølgelig på, at vi ligesom også kan gå ud og vise, at jamen, vi står rigtig godt rustet til Brøndby og kan gå ud og levere en rigtig god præstation. Det håber jeg rigtig meget på. Hvad er nøglen til 3 point, som du siger? Nej, men altså, vi skal egentlig ikke gøre så meget anderledes, end det, vi har gjort indtil videre. Altså, vi har en rigtig stærk trup, og får leveret over hele linjen, altså mod Randers eller mod Sønderjyske, der kræver vi ufattelig mange chancer, og spiller en egentlig flot kamp, synes jeg. Så det skal vi også gøre mod Brøndby. Vi skulle bare lige score nogle flere mål. Det var sådan set det, der var det største problem mod Sønderjyske. Og det første kamp er 2 i en pokalsemifinale. Hvilken dimension giver det? Nå, men altså, det gør selvfølgelig, at man skal selvfølgelig også kigge lidt frem mod den næste kamp, der kommer, og man kan sige, at i og med, at hvis Brøndby de får scoret mål på udebane, det skal vi så også være opmærksom på. Så der er selvfølgelig nogle ekstra ting i, og nogle ekstra dimensioner i det. Men jeg tror egentlig ikke rigtigt, at vi skal gøre så meget anderledes, end det vi har gjort de seneste par kampe. Vi skal egentlig bare gå ud og spille vores eget spil, og gå ud og levere det, vi har gjort indtil videre, så skal det nok gå. Hvordan bliver det at løbe på banen på onsdag foran rigtig mange mennesker, og så til sådan en derby, sådan en pokalsemifinal, hvor der står rigtig meget på spil? Jo, men det glæder mig da rigtig meget til. Altså, jeg ser altid frem mod at komme ind i parken og spille, og især mod Brøndby og de største eller de store kampe, så det glæder mig rigtig meget til. God kamp. FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos Byens Hold.